Det her, det er Esther. Hun er en kokker. Hun er 6 måneder gammel. Så hun er lige ved at gå fra valp til unghund. Hun skal være her i 28 dages træning. Og som I lige kan se her, så har jeg åbnet døren ind til Vilma, som sidder der. Det betyder, at Vilma bare kan komme herud. Esther skal lære med, at hun skal være en jagthund. Og hun skal lære rigtig, rigtig mange ting. Men en af dem, som sagt, det er i første omgang, der ringede forældrene til mig, efter de havde afleveret, og sagde, hey Henrik, forresten, vi har vist ikke været så gode til at socialisere hende. Så siger jeg, nej, det kan jeg se. Nu er der gået et par timer, hvor hun har været herude sammen med de andre. Altså, inde hos sig selv selvfølgelig. Ikke? Og hun er jo nysgerrig. Hun bliver hos mig, men hun er nysgerrig. Det er godt skal. Sådan det er. Hun er nysgerrig. Mest på Vilma der. Altså, sådan. Fordi hun er den yngste. Hun er 1,5 år gammel. Og de andre er jo rigtig voksne, kan man sige. Nu går hun ind der, hvor hun skal være. Rent faktisk, der er mad og vand derinde hos hende også, ikke? Eller til hende også. Men jeg kan lige vise jer, at Nilo, han sidder bare her. Bare ja, det er vores egen hund. Det er de andre her. Det er min egen hund alle sammen. Men det så sidder også bare inde i sin hule derinde. Og det gør Mansa, der bare lagt sig, ikke? Og det er jo det, vores hunde, de gør. De skaber sådan en ro, sådan en, hey, det er altså ikke farligt, det her. Vi er bare rolige. Sådan så, at hun får tid til at falde til sammen med mig og sammen med de andre trænere. I det her, hun skal lige vide, hvor hun er. Det er vigtigt, at hun får lov at gå ud i det her frirum. Altså i rummet, der er her, som I kan se. Hvor hun bare, nu kan lige vise rundt, hvordan det er, ikke? Hvor hun bare er her. Nu kan I gå i hjørnet. Ja, det er en. Ja, så går hun så med næsten. Og så får hun lov at være herude. Så det ikke er mystisk. Så det herude, det ikke er mystisk, ikke? Der, hvor hun har været til at starte med, der fik hun lov at være alene. Og det var, da hun så kom i formiddags, der var hun herinde. I det her store rum for sig selv. Nu har jeg flyttet hendes ting herinde. Fordi jeg jo godt tænker, at hun blev nabo til Vilma, som der er her. Så de to, de kan ligge og være sammen og blive gode venner, ikke? Men det handler jo om, at det er, at hun får den tryghed, der skal til. For ellers så kommer vi jo ingen vejen. Vi skal jo have lært hende alt, hvor hun trækker selvfølgelig som hund over og alle mulige andre ting. Der er alle mulige ting, hun skal have lært. Men det her med socialiseringen, ups, det var lige en vigtig ting, vi skulle have med fra starten af, ikke? Nu kan I se, hvad der sker, hvis jeg kalder Vilma herude. Vilma står bare og kigger. Men hun, altså hun eller sidder bare og kigger, ikke? Og hun er snart færdig med at studere det her rum nu. Der hun får lov at gøre den her video, hvor I kan se det. Hun er lidt nysgerrig på, hvad er der med hende derinde? Altså, jeg forventer ikke, hun går derind. Det gør hun, det er hun sikkert for nervøs til, ikke? Sådan det er, skat. Det er rigtigt. Sådan det er. Inviter lidt til leg. Det var godt stadigvæk med halen nede lige at være. Jeg ved ikke rigtigt. Men det er jo klart, når man ikke er en social hund. Når man ikke har været rundt og lege med andre hunde, så altså, det skal jo ikke sige, at sin hund ved godt, hvordan man gør. Det gør det instinktivt. Men når man ikke har erfaringen, så skal man jo lige have den. Så nu, når hun er langt væk her, så kalder jeg lige på Vilma. Vilma, kom. Vilma. Kom, skat. Ja, så kommer hun herud, ikke? Kom, skat. Så kommer du ud og være en del af det. Og bare er her. Så kan I se, så får hun en anden, som, nå, hvad nu? Skal jeg lege med hende? Skal jeg blive nervøs? Altså, Vilma søger hende ikke sådan rigtigt. Kan du se det? Hun vil gerne ind og have hendes mad. Og så hvis hun, nej Vilma, så siger jeg bare, nej Vilma. Og det betyder, at du skal ikke gå derind og tage den. Fordi hun vil jo gerne gå ind og tage hendes mad, hvis hun kunne komme til det. Der. Men I kan se, det vores hunde, det gør, det er, at de søger hende jo ikke, som en anden hund vil søge hende. Fordi det er vores hunde trænet til, at du skal ikke bare gå hen til hende. Hun skal have lov at komme. Hun skal have lov at komme til Vilma. Prøv at se, hun laver badutspring til ned og lege og invitere ned i knæ, altså ned med albuerne. Og hun hopper ikke på den, Vilma, selvom hun kun er 1,5 år. Så er hun faktisk blevet godt trænet til, at det skal du ikke gøre, skat. Hun skal selv komme. Du må gerne lege med hende. Du kan se, hun står hernede og kigger nu mellem mine ben. Du må gerne lege med hende. Men det skal være Esters valg. Så kan hun sige, nå, men det der, det far, hun er slet ikke klar. Altså, jeg går bare lige ind til mig selv igen, ikke? Men Esther skal jo have noget af det her. Sådan så Esther kan se, at andre hunde er faktisk meget søde. Hun sætter sig, hun kan mange ting, sidde på fløjte og sådan nogle ting, ikke? Og i gang med det, hun skal også være en jagthund. Men det er bare lige for at vise jer. Hvad så, skat? Ja, hvad så? Ah, hvad så? Er hun god? Ja, hun er god, skat. Hun er dygtig.
Ja, ja, hun er fin. Lad os se, så kommer hun, så løber hun væk. Altså, når Vilma kommer, så siger hun, det tør jeg ikke. Så siger Vilma lidt, nå, okay, så kom der. Vilma, det er okay, kom. Det er okay, kom. Ja, sådan der. Sådan. Så får hun chancen nu, når jeg tager Vilma her. Og jeg kan se, hun bare snuser hende i næsen og sådan noget. Når jeg har sagt, at Vilma, hun skal være her, kom her. Jamen, så har jeg egentlig gjort hende til en statue, kan man sige. Og så har Esther alle mulige chancer for egentlig at snuse til hende, så hun ved, hvad hun er for en. Og det er rigtig, rigtig vigtigt, at man får gjort nogle af de her ting. Det kunne vi også gøre udenfor det her, men det er bare skide koldt, ikke? Det er 0 grader. Så derfor vælger jeg at gøre det herinde i stedet for. Og det skal Esther, I kan godt se, så tager hun halen ned og tager halen ned, men hun vil gerne sådan. Og det vil hun selvfølgelig gerne, fordi at det er, at hun opdager, at den her hund, der er her, hun gør heller ikke noget. De har fået lidt tid nu. De har fået den tid, I har set på videoen. Og så siger Vilma, jamen, vi kan godt lege. Jeg ved godt, jeg godt må lege med dig. Lige prikke til hende, og så løber væk, ikke? Legen går jo ud på. Altid, når man laver en leg, så er det den hund, der går hen og prikker til den anden, der så løber væk og er haren. Kan jeg se, nu så hun meget tæt på. Det er Vilma, der går tæt på hende nu, ikke? Og det vil sige, når man så prikker, lurer mig, hvis hun prikker til hende, en af dem prikker til hinanden, så er det den hund, der prikker, der også løber væk. Det er sådan en leg foregår. Man inviterer til leg. Hun ved ikke rigtigt, hvad hun skal. Sådan der. Kan du se, hun prikker til hende, og det, der inviterer hun til hende, så kom der. Så kom der. Men hun løber ikke efter hende nu. Sådan der skal jeg. Men det er vigtigt, og sådan her vil jeg egentlig køre videre, så det er, at hun får den her, det er godt, jamen det er rigtigt, det du gør, skat. Så hun får den her sociale er hyggelig. Det er faktisk hyggeligt at være sammen med andre hunde. Det betyder jo ikke, at det er, at hun ikke skal lære alle de ting, hun skal lære. Det skal hun, men først så skal hun have det her. Det er rigtig vigtigt. Og så får hun en hund ad gangen. Du ved, i stedet for, at hun lige pludselig skal forholde sig til 4 hunde, det vil jo være unfair, ikke? Det kan hun jo ikke, og så bliver hun alt for nervøs, så tager det tid. Hun vil gerne. Hun tager læberne lidt op. Altså sådan ligesom, hun snærer ikke af hende. Altså, Esther snærer ikke af hende, fordi hun, se nu viser hun sig som, jeg er bare en baby. Jeg gør ingenting, jeg har ingen dårlige intentioner. Men det at hun, så prøver hun at prikke til hende, og siger, skal vi noget? Skal vi lege? Og så lægger hun så også ned med forbenene, ikke? Altså, vil man lægge sig lige ned med forbenene? Jamen, så kom der. Jeg vil gerne. Hun prøver at vise en vejen til, at jeg vil gerne. Men der er jo ikke noget at forklare. Man kan jo ikke forklare Esther, at hun har ikke prøvet det før. Så hun skal lige finde ud af, hvad går det her ud på? Og det, at hun løfter læberne, det er jo bare fordi, at hun er ved at blive en voksen hund. Nå, men det der, det skal jeg jo sige fra overfor. Nej, det behøver du ikke, skat. Prøv at se, nu får hun lov at snuse til hende. Det er rigtig vigtigt, at hun lader hende snuse til hende også. For det er også en del af det der med at være socialt sammen. Men hun trækker kortet. Jan Valp. Jeg gør ikke noget. Og så vil det jo selvfølgelig gerne ned og snuse i kønsdelene, det er jo det, hunden gør, for at lære hinanden at kende. Ikke? Så det er for mig et fantastisk billede at starte på. Det synes jeg var genialt. Nu er hun helt nede, så det er fint, så hun snuser til det. Og hvis eller når, at Esther magter det op i sit hoved, så vil hun også på et tidspunkt snuse til ved hun, Vilmas kønsdele. Og det betyder bare, at hun er kommet længere i processen, når hun begynder på det. Og så vil Vilma lade hende. Ja, ja, så står hun bare stille og lader hende. For det er der, at de lugter til hinanden. Hvor gammel er du? Hvad er du for en? Er du en voksen hund? Er du en ung hund? Er du en voldsom hund? Er du en rolig hund? Hvad er du for en type? Og det smitter selvfølgelig af på den, der skal lære det. Ikke? Det er ikke, fordi hun ikke er en hurtig hund, Esther, for det er hun. Så ser hun lave det der bideri op i mundvigen der. Det er bare en leg. Det er bare en leg. Og de bider ikke hårdt, skal jeg lige starte sige. Det er rigtig dejligt for mig at se, når det er, at vi kan få dem til at falde til på den måde. Men det er altså måden at starte på, lige så stille og roligt. Og som jeg siger til jer, det er, at nu gør de det, de nu engang gør, som de nu skal. Men de andre hunde, Nilo ligger bare der og kigger på, ikke? Så der, han har bare trykket næsen ind, så er han bare der og kigger på. Og det er jo det, jeg gerne vil have mine hunde gør. Så en ting ad gangen, en hund ad gangen,
så får hun lov til det her. Og så bliver hun træt oven i hovedet, altså mentalt. Det her, det er jo meget bedre træning mentalt. Altså det bliver hurtigt, ikke bedre træning, men det bliver hurtigere trætte, fordi at hun skal bruge bagefter så meget energi ind i sit hoved til at sætte det her på plads, til hvad er det lige, der er foregået. Og når jeg så har valgt at sige, at hele formiddagen, der har hun skulle bo herinde, og være herinde, og det er så fjernet nu, og så har jeg så taget hende over til, at hun skal være ved siden af, sjovt nok, Nilo, eller ikke Nilo, hvad hedder det, Vilma, som de så skal være naboer med, fordi så er hun også mere tryg ved det, ikke? Det er jo en vigtig ting. Så hende kommer I til at se meget mere til, og jeg og mig og de andre trænere kommer til at skal træne, ikke? Så er der nede i knæ her. Jeg vil gerne lege med dig, siger hun så. Så går vi ned på det her niveau, hvor jeg ikke står op, men hvor jeg ligger ned. Fantastisk. Det er dejligt. Invitere, ikke? Det er fantastisk. Vi glæder os til at skal træne alt det her. Så man I kan se en meget mere herinde på Facebook. Så vi ses derude. Hej.